God aften, kære lyttende folk. Jeg sidder ved Gedser Strand, og her er så stille og fint. Og en meget smuk udsigt. Og jeg har valgt at læse et digt, der passer til dagen her. Der hedder Min smukkeste udsigt, som er noget, jeg har skrevet til mine børn. Et billede viser sig for mig. Og det var akkurat der, i det sekund, at jeg forstod, at du, mit barn, for altid vil være min smukkeste udsigt, min største udsigt. Alle mine smukkeste motiver, min største bedrift. Jeg elsker dig til verdens ende, til min ende, til din ende, og ganske enkelt til evigheden, i livet, i døden, for altid. Du, min smukkeste udsigt, og du er perfekt. Du er min tro, mit håb og al min kærlighed. Du er min største rigdom. Den rigdom, din bedstefar lærte mig om. Penge er ikke rigdom. Kærlighed, børn og nærvær. Guld i hjertet. Tro er den rigdom, vi skal bestræbe os på. Og rigdom nok til mig. Du er mit lys. Du er min sol. Du er min måne. Du er mit univers. Og mit livs stjerneskud. Du er min verden. Du er mit alt. Gå ud i verden med det. Og lev. Og find det, som kan give dig præcis det. Livets smukkeste udsigt. Din rigdom. Og guld i hjertet. Så fint. Ja, så fint. Meget fin udsigt. Men ikke lige så fin som udsigten til mine børn. Så kan I have en god aften og prøve at lytte til vandet ved stranden og anden, der rapper lidt derovre. Myggen, der siger zzz, helt vildt irriterende. Ja. Tak fordi du lytter med. Og god aften. Kærlighed herfra. Vi lyttes ved. Hej hej.